I denne video vil jeg gennemgå de forskellige ting, du skal være opmærksom på, når du bliver ledig. Vi kommer for eksempel ind omkring Jobnet, hvordan du står til rådighed for arbejdsmarkedet og gode råd til jobsøgning. Jeg håber, at du har sat dig godt til rette og fundet papir og blyant frem til eventuelle noter. Har du spørgsmål undervejs, så skriv dem ned og tag dem med til den individuelle samtale. Jeg vil starte med at vise dig Jobnet og hvordan du bruger det. Åbn din internetbrowser og gå ind på www.jobnet.dk. Her skal du logge ind med MitID eller NemID. Har du ikke MitID eller NemID, kan du kontakte Jobcentret og ansøge om at få et brugernavn og en adgangskode, som du kan logge ind med i stedet. Nu er du logget ind på forsiden. Inde på forsiden kan jeg se, at jeg er tilmeldt som ledig i Jobcentret. Længere nede på siden kan jeg se kontaktoplysningerne til min support, mit jobcenter og min A-kasse. Derudover kan jeg på forsiden se de stillingsopslag, der er inden for mit fag. Hvis jeg klikker på mit navn oppe i højre hjørne, kommer jeg ind til min brugerprofil. Her kan jeg tilføje telefonnummer og mailadresse under personlige oplysninger. Det er vigtigt, at dine kontaktoplysninger altid er opdateret. Du kan tilmelde dig sms og e-mail service, så hver gang der sker noget nyt herinde, eller du får en besked, vil du få en sms-påmindelse om, at du skal tjekke din post. Når der er beskeder til dig fra dit jobcenter, vil de fremgå inde på forsiden. Øverst oppe i den sorte bjælke er der 2 faneblade. Den ene hedder jobsøgning, og den anden hedder planer og aftaler. Vi starter med jobsøgning. Herinde finder du Find job, jeg søger job som, joblog og CV-oplysninger. Vi starter med Jeg søger job som. Her går du ind og skriver de fagområder, som du søger arbejde indenfor. Og fordi du skal søge fagligt bredt, er det vigtigt, at du som minimum har 2 til 3 forskellige fagområder på, som du vil søge arbejde indenfor. Du tilføjer job her, skriver ind, og så kommer der nogle forslag frem. Så spørger den, om du er uddannet eller ej, og om du har erfaring eller ej. Hvis du skriver ja, skal du ind og skrive den erfaring, du har, og hvornår du sidst har arbejdet i faget. Og så gemmer du. Det er vigtigt, at du altid har dine fagområder opdateret. Under de forskellige fagområder er der de her blå bjælker. Her fremgår det, hvor mange stillingsopslag, der er inde på Jobnet lige nu. Klikker du på bjælken, kommer du herind til Find job. Her er dit fagområde brugt som søgekriterie, og det er derfor nemt at danne sig et overblik over hvilke jobs, der er inden for dit fag. Så går vi tilbage til jobsøgning og videre til CV-oplysninger. Det er vigtigt, at du har udfyldt dit CV, så det er klar til godkendelse. Det er som udgangspunkt en betingelse for, at du kan modtage dagpenge. Er det første gang, du skal indtaste dit CV, vil alle felterne være tomme og ligge hernede som elementer, du kan tilføje. Det er kun de udfyldte elementer, der vises på dit CV. Har du allerede tidligere været inde og udfyldt dit CV, ligger det gemt herinde og er nemt at rette til. Som du kan se, har jeg allerede udfyldt nogle af felterne. Øverst på CV'et er dine personlige oplysninger. Det er dog ikke alle informationer, der kan ses af en eventuel arbejdsgiver, som søger dit CV frem. Det er også her, du har mulighed for at tilføje et billede. Vi anbefaler, at du tilføjer et vellignende foto af dig selv, uden andre personer end dig på billedet. Har du ikke et billede, så få en ven eller et familiemedlem til at tage et af dig, f.eks. med en mobiltelefon. Har du ændringer til dine personlige oplysninger, kan du trykke på Rediger. Herinde kan du se de oplysninger, der er taget fra CPR-registret, og de kan derfor ikke rettes. Men har du ændringer til din mailadresse eller telefonnummer, kan det rettes ved at klikke her. Derudover har du mulighed for at indsætte et link til f.eks. din LinkedIn-profil eller en hjemmeside, hvis du har sådan en, som præsenterer dig selv. Du tilføjer flere links her. Så er vi klar til at gå i gang med selve CV'et. Jeg har allerede været i gang med mit, og går jeg ned i bunden, kan jeg se, at jeg mangler at udfylde den, der hedder Introduktion, lidt om mig selv. Hvis jeg klikker på den, kommer der et felt frem, som jeg kan skrive i. Alle emnerne inde på CV'et har en lille inspirationskasse. Her kan du få inspiration til, hvad du skal skrive. Skriv en tekst, der fortæller lidt om dig selv, og klik så på Gem.
Arbejdserfaring skal være udfyldt, og der starter du selvfølgelig med at skrive, hvad du senest kommer fra. Jeg har været inde og tilføje nogle af mine tidligere jobs, og hvis jeg vil tilføje mere, skal jeg bare klikke her. Vi anbefaler, at du går mindst 5-10 år tilbage. Det næste punkt på CV'et er uddannelse. Du skal udfylde, om det er 9. klasse, ungdomsuddannelse eller videregående uddannelse du har, samt eventuelt andre uddannelser. Uddannelse skal fremgå på CV'et, for at det er søgbart. Næste punkt hos mig er kurser. Her kan du skrive dem, du synes, der er relevante for dig lige nu, men du er også velkommen til at skrive alle dine kurser ind. Under certificeringer kan du skrive, hvis du har truckkørekort eller taxakørekort. Dine kvalifikationer skal også være udfyldt, for at vi kan godkende dit CV. Jeg har været inde og tilføje en række kvalifikationer, og vil jeg tilføje flere, kan jeg klikke her på redigere. Derefter taster jeg den kvalifikation, jeg gerne vil tilføje, og trykker Enter. Du kan se, at kvalifikationen er blevet tilføjet forneden. Under kørekort tilføjer du de kørekort, du har, og det er også her, du har mulighed for at skrive, hvis du ikke har et kørekort. Det er selvfølgelig også vigtigt, at du påfører sprog. Vi plejer at sige, at man er flydende i sit modersmål. Er dansk ikke dit modersmål, er det vigtigt, at det også fremgår. Når du tilføjer et sprog, kan du definere forståelse, tale, læse og skrive. Frivilligt arbejde er egentlig ikke et punkt, der skal udfyldes, men det er noget, du kan. Det er for eksempel, hvis du har noget frivilligt arbejde, er fodboldtræner i din fritid, eller du måske har noget bestyrelsesarbejde, så er det her, du kan sætte det ind. Nederst kan jeg se, at jeg mangler at udfylde 3 punkter. Under IT-erfaring kan du påføre dine IT-kompetencer. Du har også mulighed for at uddybe lidt mere om dig selv. For eksempel, at du altid står klar med en hjælpende hånd, når der er brug for det, eller at du er et konkurrencemenneske og elsker sport. Derfor søger jeg jobbet er til dig, der gerne vil bruge CV'et som en ansøgning til potentielle arbejdsgivere. Indtaster du noget her, vil det fremgå, når du downloader dit CV. Så er det klar til at sende til en virksomhed. Du downloader din ansøgning som enten PDF eller Word-fil øverst på siden. Så går vi tilbage til jobsøgning og videre til min joblog. Det er rigtig vigtigt, at du har styr på din joblog og hvordan du bruger den. Og det er vigtigt, at du hver uge går ind og registrerer din jobsøgning. På samme måde skal du ind og vedhæfte dine skriftlige ansøgninger hver måned. Jobloggen giver dig et overblik over din jobsøgning, men er på samme måde også et dokumentationsredskab, der viser, at du følger kravene til jobsøgning. Konsekvensen ved ikke at bruge jobloggen korrekt, er, at vi må stoppe dine dagpenge, da vi ikke kan se, at du står til rådighed. Under min joblog skal du registrere de jobs, du har søgt. Vi kommer ind på forsiden til jobloggen og klikker på Log om jobsøgning. Når du har søgt et arbejde, skal du ind og registrere det her. Joblog hænger sammen med krav til jobsøgning, og ved at udfylde din joblog viser du, at du følger kravene. Når du skriver, hvilken stilling du søger, kan vi se, om du søger fagligt bredt. Arbejdstiden vil vi også gerne kende. Det kan enten være fuldtid eller deltid. Hvis det er deltid, skal du ind og påføre de arbejdstimer, stillingen er på. Er du fuldtidsforsikret, skal du primært søge fuldtidsstillinger. Og er du deltidsforsikret, skal du primært søge stillinger på omkring 30 timer. Herefter skal du skrive, hvornår det job, du søger, har ansøgningsfrist. Klik på kalenderen og vælg datoen. Så skal du skrive virksomhedens navn. Adressen må du gerne udfylde, men det er ikke et krav. Postnummeret skal derimod udfyldes, da vi på den måde kan se, om du søger geografisk bredt. Status på jobansøgningen er altid ikke søgt, så det er selvfølgelig vigtigt, at du vælger søgt, for ellers tæller den ikke. Når jeg klikker på søgt, kommer der en dato frem, og gør jeg ikke mere, så viser den dags dato. Men du kan også åbne kalenderen og vælge en anden dag. Så er vi også nysgerrige på, hvordan du fandt jobbet. Her klikker jeg på opslåede stillinger, da det er en stilling, jeg har fundet på nettet. Men havde jeg søgt uopfordret eller gennem et netværk, skulle jeg vælge en af de andre. Det er vigtigt, at du primært søger opslåede stillinger, fordi det er her, der er mangel på arbejdskraft.
Du må også gerne søge uopfordret, men gør det som noget ekstra ved siden af. Næste spørgsmål handler om, hvordan du har søgt jobbet. Den stilling, jeg har søgt, fandt jeg på nettet, og ansøgningen skulle sendes som en mail. Derfor vælger jeg digitalt. Hvis det var et personligt fremmøde hos virksomheden eller et telefonopkald, så havde jeg valgt en af de 2 andre. Når stillingen er søgt skriftligt, skal du vedhæfte din ansøgning og dit CV. Du tilføjer dit CV ved at klikke på Tilføj CV. Find dit CV i det vindue, der åbner på skærmen, og klik Tilføj. Du tilføjer din ansøgning på samme måde. Har du jobannoncen liggende på din computer, kan du vælge at tilføje den her. Når du har tilføjet det, gemmer du din log. Hvis jeg går tilbage til min joblog-oversigt, kan jeg se, at det job, jeg lige har søgt, ligger her, og status er søgt. Det sidste, jeg vil vise dig, er Find job, som du finder under jobsøgning. Her kan du søge stillinger frem, som er relevante for dig. Du kan f.eks. søge på dit fagområde, stillingsbetegnelse, postnummer, kvalifikationer eller uddannelse. Derudover er der forskellige søgekriterier, du kan vælge for at snævre din jobsøgning ind. Kigger du ned over listen og finder et job, du synes er interessant, og som du gerne vil se nærmere på senere, så kan du klikke på stjernen Gem job. Hvis du gerne vil se dine gemte jobs, kan du klikke heroppe i toppen på Gemte jobs. Det her stillingsopslag lyder spændende. Det vil jeg gerne læse noget mere om. Når du har læst opslaget og stadig synes, at det er et match, så står der nederst på siden, hvordan du skal sende din ansøgning. Når jeg har søgt stillingen hos virksomheden, og jeg skal have registreret den i min joblog, er der en genvejstast herovre til venstre, der hedder Tilføj til joblog. Hvis jeg klikker på den, bliver jeg ført over i min joblog, som vi gennemgik lige før. Og her er der mange af felterne, som allerede er udfyldt. Du skal selvfølgelig altid gå alle felterne igennem, for at sikre dig, at de er udfyldt helt korrekt. Det var lidt om jobsøgning. Næste faneblad, planer og aftaler, ser sådan ud. Herinde kan du se min plan. Heri står de aftaler, som er indgået med jobcentret. Det er en, der løbende bliver revideret, og der bliver skrevet nye aftaler ind for hvert møde, du har med din jobkonsulent. Her booker du møder med jobcentret. Du får en indkaldelse i den offentlige digitale postkasse, Digital Post, når du skal booke et møde. På samme måde kan du få en besked i din indbakke, når der er besked fra din jobkonsulent. Under kalender kan du blandt andet se kommende møder, men du kan faktisk også se alle dine joblog-registreringer. Og hvis du har kodet noget fravær ind som ferie, sygdom eller aktivering, vil det også fremgå her. Kalenderen ser sådan her ud, og her kan du se, hvilke jobs du har søgt. Hvis du gerne vil se nærmere på et job, kan du klikke på det, og så kommer det frem her. Her kan du se, hvem der er kontaktperson, samt et telefonnummer, hvis du vil ringe og følge op på din ansøgning. Hvis du skal melde ferie, melder du det her. Der kommer en kalender frem, og her vælger du den periode, hvor du gerne vil holde ferie. Så er det registreret. Du har ret til at holde ferie, når du er ledig, og i din ferie skal du ikke stå til rådighed. Du skal huske at give besked til jobcentret senest 2 uger før du gerne vil holde ferie, og det gør du herinde på jobnet.dk. Er der et feriekort, så underskriver vi det her i A-kassen. Skal du søge om feriedagpenge, er det vigtigt, at du kontakter os senest på din første feriedag. Vi får besked, om du har hævet feriepenge via borger.dk. Skal du sygemelde dig, foregår det også herinde på jobnet.dk. Du sygemelder dig her. Når du har sygemeldt dig, får vi automatisk besked om, at du er sygemeldt. Både her i A-kassen og i jobcentret. Så du skal ikke ringe og melde dig syg. Hvis du bliver syg, får du stadig dagpenge de første 14 dage. Er du syg i en længere periode, vil du overgå til sygedagpenge i den kommune, hvor du bor. Du skal ikke stå til rådighed, når du er sygemeldt, men du skal huske at melde det rettidigt, så det ikke får konsekvenser for dine dagpenge. Det er også her, du rask melder dig igen. Når du igen har fået et arbejde, går du ind under til- og afmelding for at afmelde dig. Du går ind og vælger, at du har fået et arbejde, og vælger den dato, hvor du ønsker at afmelde dig. Herefter klikker du på afmeld, og så får A-kassen automatisk besked. Når du modtager dagpenge, skal du inden for de første 6 måneder til 6 samtaler i jobcentret og 2 i A-kassen. Den første samtale i jobcentret plejer at blive afholdt efter CV-samtalen her i A-kassen.
Efter det første halve år kan både du og jobcentret kræve flere samtaler, hvis der er behov for det. Har du brug for det, har vi mulighed for at deltage i 3 fælles jobsamtaler i jobcentret, enten digitalt eller ved personligt fremmøde. Vi vil som regel deltage i 2 samtaler inden for de første 6 måneder, og i 1 samtale efter ca. 16 måneders ledighed. Efter 6 måneders sammenlagt ledighed har vi i A-kassen også mulighed for at indkalde dig til samtale i A-kassen efter behov. Alle samtalerne i A-kassen, undtagen den første, som er CV-samtalen, kan ske digitalt eller telefonisk, hvis du ønsker det, og vi ikke vurderer, at der er behov for, at du møder personligt op. Handler samtalen om, at vi er i tvivl om din rådighed, skal du næsten altid møde fysisk op. Du skal selv gå ind og booke dine samtaler, både i jobcentret og i A-kassen. Samtalerne i jobcentret booker du under planer og aftaler på jobnet.dk. Samtaler her i A-kassen skal du booke inde på min side på Mit Det Faglige Hus. Du skal ikke selv booke tid, hvis jobcentret indkalder dig til fælles samtaler, eller hvis du er fritaget for selvbooking. Du kan søge om at blive fritaget for selvbooking, både ved jobcentret og her i A-kassen. Det er vigtigt, at du booker møderne inden for fristen, ellers bliver du afmeldt og mister retten til dagpenge. Skulle det ske, skal du skynde dig ind og tilmelde dig igen på jobnet.dk. Hvis du udebliver fra et møde i A-kassen eller i jobcentret, stopper vi udbetalingerne af dine dagpenge, indtil vi har kontakt med dig igen. Du kan også risikere at miste retten til dagpenge, hvis vi vurderer, at du ikke står til rådighed. Det gælder dog ikke, hvis du på mødetidspunktet er på arbejde, til jobsamtale, i et aktiveringstilbud, holder ferie eller er syg og har givet besked om det inden mødet på jobnet.dk. Min plan er din plan. Den giver dig et samlet overblik over, hvad der er aftalt mellem dig, os og jobcentret omkring din jobsøgning og andre aktiviteter, så du hurtigst muligt kan komme i arbejde igen. Vi laver et udkast til min plan sammen med dig, hvor vi snakker om, hvad dit beskæftigelsesmål er, og hvordan du når dertil. Så færdiggør du planen med jobcentret, og den bliver opdateret løbende. Planen kan du se under planer og aftaler på jobnet.dk. Mit Det Faglige Hus er vores medlemsportal, som du finder på vores hjemmeside. På Mit Det Faglige Hus kan du blandt andet finde de blanketter, du skal udfylde dit dagpengekort eller se dine breve fra os. Det er også i Mit Det Faglige Hus, at du kan vælge, om du vil modtage vores månedlige nyhedsbrev aktuelt direkte i din indbakke. I nyhedsbrevene finder du nyttig og aktuel information fra fagforeningen og A-kassen samt gode medlemstilbud og konkurrencer. Når du er på dagpenge, skal du stå til rådighed for arbejdsmarkedet. Du skal bo og opholde dig i Danmark og komme til møder, når du bliver indkaldt. Jobcentret sender dig afgørelser om tilbud, aktivering og indkaldelser til samtale i digital post. Sammen med afgørelsen vil du få en vejledning og en klagevejledning, og det er vigtigt, at du overholder aftalerne. Vi vurderer, om du har viljen, evnen og helbredet til at få et arbejde, søger fagligt og geografisk bredt, søger de jobs du skal hver uge, følger kravene til jobsøgning og registrerer dine jobsøgninger i Joblog hver uge. Du skal være tilmeldt jobcentret og have et aktivt CV og følge kravene i min plan. Derudover skal du tjekke din post hver dag. Det gælder både Mit Det Faglige Hus, din fysiske postkasse og digital post. Hvis du flytter, skal du give A-kassen og jobcentret besked. Vurderer vi, at du ikke står til rådighed, kan du få et arbejdskrav, som betyder, at du skal genoptjene retten til dagpenge. Fuldtidsforsikrede skal optjene mindst 300 timer inden for 3 måneder, og deltidsforsikrede skal optjene mindst 150 timer.
Du skal søge arbejde inden for områder, hvor du har kvalifikationer. Det vil sige, at du skal søge ud fra, hvad du har af uddannelse og arbejdserfaring. Du skal primært søge opslåede stillinger, da det er her, der er efterspørgsel på arbejdskraft. Herudover skal du også søge geografisk bredt. Du skal søge i en radius, der svarer til 3 timer med offentlig transport om dagen, det vil sige 1,5 time per vej. Det kan dog være mere og er en individuel vurdering. Det vil sige, at du ikke kan nøjes med kun at søge arbejde i den kommune, hvor du bor, men du skal også søge arbejde i de omkringliggende kommuner. Hvis du søger efter elevstillinger, skal du være opmærksom på, at de ikke tæller med i den almindelige jobsøgning, fordi det er med henblik på uddannelse og ikke arbejde. Du skal også søge flere jobs hver uge. Til den individuelle samtale taler vi om, hvor mange jobs du skal registrere i din joblog hver uge. Det vi aftaler kan du se i min plan under planer og aftaler på Jobnet. Har du børn og er afhængig af institutionens åbningstider, eller har du andre begrænsninger, der kan påvirke din arbejdstid, så skal du give besked til jobcentret. Det samme gælder, hvis du har pasningsproblemer med et andet familiemedlem i husstanden. Hvis jobcentret for eksempel henviser dig til et arbejde, hvor du skal møde kl. 7 om morgenen, men børnehaven først åbner kl. 7, så har du en begrænsning og et pasningsproblem. Derfor er det vigtigt, at du giver jobcentret besked, så du ikke bliver henvist til et arbejde, hvor du kommer til at stå i den situation. Du skal også give besked, når du ikke længere har pasningsproblemet. Du risikerer karantæne, hvis jobcentret ikke er orienteret om dine pasningsproblemer, og det kan have betydning, når vi skal vurdere, om du står til rådighed for arbejdsmarkedet. Når du er ledig, kan du blive omfattet af det, vi kalder for mindre intensiv indsats. Det betyder, at du som udgangspunkt er fritaget for samtaler med jobcentret og i A-kassen. Du er også fritaget for aktivering og jobsøgning. Ordningen gælder, hvis du er ledig, men snart skal starte på arbejde eller en uddannelse på fuld tid. Det gælder også, hvis du snart skal på barsel, går på pension, efterløn, flexjob eller flexydelse, er hjemsendt på grund af vejrlig, materialemangel eller på en arbejdsfordeling. For at gøre brug af ordningen skal du kontakte dit jobcenter og indsende dokumentation. Dine dagpenge bliver udbetalt månedsvis. For at få udbetalt dine dagpenge, skal du hver måned udfylde dit dagpengekort, som du finder inde på Mit Det Faglige Hus. Det er også her, du finder et link til en videoguide, hvor du kan se, hvordan du udfylder dit dagpengekort. For at få dagpenge til tiden, skal du indtaste dit dagpengekort fra den 6. sidste til den 5. sidste bankdag i måneden. Hvis vi har registreret din e-mail, vil du få en påmindelse i din indbakke om, at du skal huske at taste dit kort. Du skal udfylde dit dagpengekort for alle dage i hele måneden, også de dage, hvor du har arbejdet. Er du for eksempel først blevet ledig midt i måneden, eller er du startet på arbejde midt i måneden, skal du stadig udfylde kortet for de dage, hvor du har arbejdet. Du skal anslå dine oplysninger for de sidste dage i måneden. Hvis der er ændringer i forhold til det anslåede, kan du rette det og genindsende dagpengekortet i starten af næste måned. Alternativt vil vi senere regulere udbetalingen af dagpenge på baggrund af de oplysninger, vi får fra indkomstregistret. Når du har været på dagpenge i 4 måneder, mister du det, der svarer til 1 dags dagpenge, medmindre du har fået indberettet mere end 148 løntimer som fuldtidsforsikret, eller mere end 97 timer, hvis du er deltidsforsikret. Har du modtaget førtidspension, løntilskud eller afviklet karantæne, kan du dog stadig blive ramt af en karensdag. Karensdagen bliver fradraget i det dagpengebeløb, du får udbetalt efter at arbejde, ferie osv. er fradraget. Dette gentages hver 4. måned, så længe du er på dagpenge. Perioden på 4 måneder kan forlænges, hvis du for eksempel har modtaget barsels- eller sygedagpenge.
Du kan modtage dagpenge i 3.848 timer som fuldtidsforsikret og 3.120 timer som deltidsforsikret. Det er det, der svarer til 2 års dagpenge, og det kan du få udbetalt inden for en periode på 3 år. Er du nyuddannet, kan du dog kun modtage dagpenge i 1924 timer som fuldtidsforsikret og 1560 timer som deltidsforsikret. Det er det, der svarer til 1 års dagpenge, og det kan du få udbetalt inden for en periode på 2 år. Du har mulighed for at forlænge din dagpengeperiode i forholdet 1-2 ved at arbejde. Det vil sige, at hvis du har arbejdet 300 timer, så kan vi forlænge din dagpengeperiode med 600 timer. Som fuldtidsforsikret kan du højst forlænge perioden med 1924 timer, og som deltidsforsikret med 1560 timer inden for 18 måneder. Alternativet er selvfølgelig, at du har genoptjent retten til en ny dagpengeperiode, og det har du, hvis du som fuldtidsforsikret kan indberette 1924 løntimer, og som deltidsforsikret 1258 løntimer inden for 3 år. Der kan dog gælde andre regler for optjening af en ny dagpengeperiode, hvis du har brugt hele din dagpengeperiode. Hvis du inden for 8 år har fået dagpenge i sammenlagt 4 år, bliver din dagpengeperiode forkortet med 1 måned. Det opgør vi ved at tælle, hvor mange timer du sammenlagt har modtaget dagpenge og feriedagpenge i den periode. Hvis du har modtaget sygedagpenge, er det kun op til 6 uger, der tæller med i det samlede regnskab. Vi medregner også timer, hvor du er i virksomhedspraktik, løntilskud eller afvikler karantæne. Du har mulighed for at tage et deltidsarbejde og få supplerende dagpenge. Du kan få supplerende dagpenge i 30 uger inden for en periode på 104 uger. Har du et opsigelsesvarsel i dit deltidsjob, skal din arbejdsgiver underskrive en frigørelsesattest. Frigørelsesattesten skal du sende til os senest 5 uger efter, at du er omfattet af et opsigelsesvarsel og ønsker at modtage supplerende dagpenge. Det er vigtigt, at du stadig er jobsøgende, og hvis du bliver tilbudt et fuldtidsarbejde, er du forpligtet til at starte i det og sige dit deltidsjob op hurtigst muligt. Kontakt altid os først, inden du begynder i et deltidsjob. Under menupunktet Planer og aftaler på jobnet.dk finder du dine dagpengetællere, som vi løbende opgør, når du er ledig. Tællerne er til rådighed, når du har fået din første udbetaling af dagpenge, og de giver dig et overblik over dit dagpengeforbrug og hvornår du kan forvente, at din ret til dagpenge udløber. Du kan se dine arbejdstimer, som du kan bruge til at forlænge eller genoptjene retten til dagpenge med, dit karensregnskab og dit forbrug af supplerende dagpenge. Hvis du selv er skyld i din ledighed, risikerer du 3 ugers karantæne. Der kan være flere grunde til, at du selv er skyld i din ledighed. Det kan fx være, fordi du selv siger op, eller selv er skyld i, at du bliver afskediget. Det kan også være, fordi du vælger at gå ned i arbejdstid og ønsker at søge supplerende dagpenge. Hvis du accepterer et for kort opsigelsesvarsel, eller selv siger op i opsigelsesperioden, efter at du er blevet opsagt, er du også selvforskyldt ledig. Det samme gælder, hvis du afslår et aktiveringstilbud, en uddannelse eller et arbejde, du er henvist til. Du er også selvforskyldt ledig, hvis du ikke søger arbejde i en måned, hvor du har været ledig i mindst 15 dage, eller hvis du tager orlov fra dit arbejde. Det gælder dog ikke barselsorlov eller orlov til visse typer af uddannelse. Hvis du selv er skyld i din ledighed 2 gange inden for 1 år, så vil du få det, der hedder et arbejdskrav. Det vil sige, at du mister din ret til dagpenge, indtil du igen har arbejdet et vist antal timer. Dette gælder dog ikke, hvis du er selvforskyldt ledig på grund af manglende jobsøgning.
Er du fyldt 30 år og på dagpenge, har du mulighed for at tage en erhvervsuddannelse. Du skal være ufaglært eller faglært med en forældet uddannelse, det vil sige en uddannelse, du ikke har brugt de seneste 5 år. Når du tager en uddannelse, opkvalificerer du dig enten inden for din nuværende branche eller en ny. Du får papirer på dine kompetencer og sikrer en fod indenfor på arbejdsmarkedet. Under uddannelsen får du 80% af din dagpengesats, og nogle uddannelser giver ret til en højere sats, hvis uddannelsen er inden for et område, hvor der er mangel på arbejdskraft. Du har også mulighed for at dygtiggøre dig. Du kan blandt andet tage 8. til 10. klasse på VUC med fuldt skema, og derudover har du mulighed for at læse HF enkeltfag, deltage i aftenskoleundervisning eller andre uddannelsesforløb, så længe det er under 20 timer per uge. Det er dit ansvar at orientere A-kassen om, at du starter på en uddannelse. Du skal udfylde en kursuserklæring, være aktivt jobsøgende, imens du uddanner dig, og være villig til at afbryde uddannelsen, hvis du kan komme i arbejde. Derudover skal du også møde til samtaler i A-kassen og jobcentret, mens du er under uddannelse. Når du er ledig, har du mulighed for at deltage i op til 6 ugers jobrettet uddannelse. Muligheden henvender sig til ufaglærte og faglærte dagpengemodtagere og dagpengemodtagere med en kortere videregående uddannelse, der samtidig har en erhvervsfaglig uddannelse. Der udbetales dagpenge under hele uddannelsen, og du kan tidligst begynde efter 5 ugers sammenlagt ledighed. Er du under 25 år, skal uddannelsen afsluttes inden for de første 6 måneders sammenlagt ledighed. Er du over 25 år, skal den afsluttes inden for de første 9 måneders sammenlagt ledighed. Du finder en oversigt over uddannelser på det, der hedder positivlisten. Den finder du på Beskæftigelsesministeriets hjemmeside. Du finder linket til listen på vores hjemmeside. Har du ikke fundet et arbejde efter en periode, så vil Jobcentret iværksætte et aktiveringstilbud til dig. Du kan søge om at få et tilbud, hvis du ønsker det, men bliver du pålagt et tilbud, skal du tage det. Hvis du ikke tager imod tilbuddet, kan det få betydning for din ret til dagpenge. Tilbuddet bliver iværksat efter senest 6 måneders sammenlagt ledighed. Der gælder dog særlige regler, hvis du er under 25 år. Jobcentret kan afvige fra reglerne i særlige situationer, eller hvis du er omfattet af mindre intensiv indsats. Det er vigtigt, at du fortsætter din jobsøgning, selvom du er i aktivering. Der er også mulighed for virksomhedspraktik og løntilskud, både hos private og offentlige arbejdspladser. Jobcentret sender aktiveringstilbud til digital post, og tilbuddet vil også fremgå af Min Plan. Du har mulighed for at søge arbejde i et andet EØS-land i op til 3 måneder, samtidig med at du modtager dagpenge fra Danmark. På vores hjemmeside kan du se, hvilke lande, der kan betegnes som en del af EØS-landene. Er det aktuelt for dig, skal du kontakte os, og så vil du få yderligere vejledning omkring det. Har du brug for sparring om, hvordan du finder drømmejobbet, eller inspiration til at gå nye veje, så har du 2 muligheder, når du er medlem i Det Faglige Hus. Den ene mulighed er at komme til åben vejledning, som afholdes 1 gang i måneden fra kl. 14 til 17. Her er du velkommen, hvis du er ledig, men også hvis du har et arbejde, men overvejer at skifte. Du kan møde op uden forudgående aftale og få en kop kaffe og en snak med en af vores vejledere. Vi skriver til dig, når der er åben vejledning i din afdeling, så hold øje med din indbakke. Den anden mulighed er, at du booker en tid til karriererådgivning. Her får du en 1-til-1 samtale med en af vores vejledere. Uanset om du vælger at komme til åben vejledning eller booker en tid til karriererådgivning, kan vi besvare dine spørgsmål om jobsøgning. Vi kommer med inspiration til, hvordan du kommer tilbage på arbejdsmarkedet eller går nye veje i din karriere. Du er selv med til at bestemme, hvad vi skal fokusere på, da vi tager udgangspunkt i dine spørgsmål og ønsker.
Det handler om, at du skal finde det arbejde, hvor du trives optimalt, både fagligt og personligt. Vi gennemgår også dine jobansøgninger og hjælper dig med at skrive et skarpt CV, samt kommer med tips til jobsamtalen. Nu er vi nået til vejs ende, og jeg håber, at du har fået noget ud af videoen. Har du spørgsmål, tager vi dem til den individuelle samtale, og ellers er du altid velkommen til at kontakte os. Tak for denne gang, og have en rigtig god dag.